Nu skal vi lige nørde lidt med, hvordan man klipper fliseline. Fliseline er jo et strygeindlæg. Fliseline er et firmamærke i det her tilfælde, men strygeindlæg skal man være omhyggelig med, når man klipper og stryger det på. Det jeg vil vise jer i dag er en skjortekrave, og hvor stor betydning det kan have, når man klipper fliselinen. Mange klipper tit deres skjortekrave sådan en stand. Man lægger det på stoffet, og man klipper det med en centimeter rund. Og bagefter går man over og lægger det på sit fliseline, og så klipper man rundt om her. Problemet er bare, at vi kan have, især i viskosestoffer, en trådretning, som gør, at tingene faktisk bliver vinderskæve. Og det kan nemt ske i viskosestoffer, fordi det er jo et blødt materiale. Og sådan en krave, der vil trække sig skæv her, jamen den får vi enormt svært ved at få syet på, så den bliver en til begge sider, og det bliver svært at bukke sømmerummene ind, vi får noget, der vil rulle og sno for os. Også selvom fliselinen kommer på. Så det fif, jeg vil give jer, det er simpelthen at få lidt mere stof og lidt mere fliseline. Her har vi det stof, vi skal have lavet skjortekraven i, og det er revet af i kanterne her. Så jeg ved, det er fuldstændig trådlige her på alle kanter. Og så vælger jeg simpelthen at få strøget fliseline på hele det her felt. Der er selvfølgelig lidt mere spild, men på den måde så får jeg fixeret mit stof med trådlige kanter. Så nu stryger jeg lige fliseline på her. Den fliseline, jeg bruger her, er den, der hedder G710, og det er en tynd, vævet fliseline. Og den er rigtig god til skjortekraver, fordi den ikke giver sig hverken på længde eller bredde. Og når jeg stryger fliselinen på, så har jeg omkring 12-15 sekunder på hver punkt, og det er med et pres, altså jeg står og trykker strygejernet ned, og så flytter videre til næste punkt. Og man skal give det tid. Varmen er selvfølgelig sat ind efter det, stoffet kan tåle omkring 2 til 3 prikker på strygejernet. Men trykket og tiden er lige så vigtigt som varmen. Og på den måde får vi fliselinen til at sidde godt fast i et jævnt lag her. Så jeg fixerer hele stofstykket her. Fixerer betyder at stryge fliseline på. Nu har jeg fixeret hele stoffet her, der er fliseline på, og det sidder fint og glat over det hele. Og så kan jeg så lægge det til min foldkant her, og lægge mine mønstre på. Og på den måde her, så ved jeg, at min trådretning holder, og jeg ved, at jeg får fliseline med helt ud i sømmerummet. Og jeg får ikke noget, der render skæv. Det er selvfølgelig tilladt at bruge sømometer. Sådan her. Og det gælder om det er en manchet, eller det er stolper, eller hvad pokker det er, vi skal klippe, hvor der skal fliseline på. På den måde her, der har vi sikret, at vi har styr på trådretningen. Se, her har vi et fint ensartet flow, hvor denne her var vi aldrig kommet ordentligt i mål med, fordi den bare render fuldstændig skæv. Så lidt større forbrug i stof og lidt større forbrug af fliseline, men til gengæld får vi et helt perfekt resultat. Så det her ligger en rigtig god grund for, når I skal sy en skjortekrave.